Hvad så, YouTube? Velkommen til min kanal. Det I nu vil se, det her afsnit, det er simpelthen, hvor jeg viser min lille Rogue, og hvad hun kan her. Så lad os bare logge ind på den jo. Og som sådan er det her en ny kanal, som jeg vil begynde på at spille på. Eller ja, hvor jeg vil lave nogle guides og lidt af hvert. Men så vil jeg vise jer nogle macros senere hen i den her lille video eller nogle af de andre videoer, hvor jeg men lad os lige klikke den her af, og så lad os se. Det her er mit gear. Det er næsten fuld PvP gear og noget arena gear. Jeg mangler lige de her to ting til lige at få skiftet ud jo. Så mit arena, det ser sådan her ud. Har vundet 13 af dem der, og vundet 73 af dem der. Og jeg spiller på en server, som hedder Silvermoon, og jeg er alliance. Så men det var som sådan bare lige min intro video til lige min kanal og vise min nye kanal. Og subscribe and comment, og så vi ses i den næste video. Hej.